offensivt, og man kan samle dem sådan et sted nu, som også har en arena udendørs, så kan afvikles nogle kampe på. Og vi er i en løftig tid, kan vi sige. Det gik jo egentlig rimelig fornuftigt med både Kenny Carlsen og med Christian Pless under Wimbledon, og Davis Cup-holdet har formået at spille sig videre. Ja, men det er også derfor, jeg nævner Davis Cup, fordi at hvis de nu kan få styr på det og holde sammen på det, så man kan sige, at Christian Pless og Kenny kunne repræsentere Danmark de næste par år, jamen så er der store muligheder, og så mener så er der jo en fin ramme her, hvor man kan fylde den arena og få en god promotion af tennisen. En af dem, der er med til at promovere tennisen for alvor herhjemme, Danmarks nummer 1, Christian Pless, 20 år. ATP-ranglisten er placeret som nummer 92 i øjeblikket, og pengepræmiemæssigt 112.000 amerikanske dollars. Pless, som vi har i billedet her, Champions Race, ligger han lige under de 100 bedste. Det er den øjeblikkelige form, hvis man kan kalde den sådan. Og altså etter i Danmark, hvor Kenny Carlsen er placeret som nummer 2. Overfor så har han Magnus Gustafsson fra Sverige. Han er meget vellidt i Danmark. Ikke mindst, fordi han to gange har vundet Copenhagen Open i 98 og 99. 34 år, og han kører på sine sidste linjer i sidste vers. To turneringer mere, US Open og Stockholm Open, og så er det slut for Magnus Gustafsson på topplan. Placeret som nummer 80 i verden, præmiepengemæssigt er han helt op på 4,3 millioner dollars. Magnus Gustafsson, der har været professionel siden Pless var 5 år, startede i 86, Gustafsson. Det vi så skal se her, Pless mod Magnus Gustafsson, det er jo en ganske, altså det er på mange måder rimelig interessant opgør. Jamen helt sikkert, der vil komme en masse gode dueller fra baglinjen. Det er jo ikke sådan nogen, der render rundt og laver de mest kunstneriske baller, som man måske kan sætte sammen med en opvisningskamp. Men de vil vise en masse seværdigt god tennis fra baglinjen, og de er begge to kendt for at have en utrolig god forhånd, og den vil vi nok se meget aktiv fra begge sider. Pless i bunden af billedet. Og en lidt mere servomatchen her, som er bedst af tre sæt. Dømte ud.
overforcere de der forhænder. Fordi Magnus Gustafsson står bare og lægger baghånden tilbage.
lidt tilbage fra før. Godt play-spil. Og
15.40.
så har han det der store tilbagesving der. Den er allerede tilbage der. Det er også derfor, det gør, at han er bedst på grus. Det er, han har tid til at slå forhånden. Yes.
stået for S'erne og dobbeltfejlene i matchen her. Ja, man skal næsten også lave S mod Magnus Gustafsson, som hvis man skal vinde duellen fra baglinjen.
Cortés kan bryde tilbage og skabe balance. Sidste bold for Magnus Gustafsson, lige fanget.
Christian Plæs på det forkerte ben på den sidste bold. Jeg ved, fordi den er så skarp, den Magnus Gustafsson han slår der. Sådan her. Har det udviklet sig undervejs? Første server har Magnus Gustafsson fået 84% igennem. Og det er ret imponerende, må man sige. Det er høj procent på første serverne, og man tænker på det også. Blæser lidt, og der er lidt vind i luften. Faktisk har han vundet 75% af sådan anden server. Og 6-4 og 2-1 med den. Han virker lige den tænd skarper. Ja, som jeg også var inde på før, så ser det ud som om man sådan også har et gear mere. Han kan lige øge hele tiden.
satsning for at vinde duellerne direkte. Ja, nu kommer de også derude, hvor de bliver vanskelige for Magnus Gustafsson. Der kommer noget bredt og noget længde på dem.
forhånd. Jamen, så er det igen ligesom om, at Magnus Gustafsson lige har et gear mere i det her parti, ikke? Og gør sig plads i hænger med. Og bryder så igen. Kommer foran med 4-3. Gustafsson for 4-3. Ja, lidt ærgerligt for kampen, at Plessis ikke lige kunne holde serv her.
der baner vejen for den forhånd, som åbner banen for ham. Ja, det er godt. Det er en rigtig god plukning for Pes, fordi den er ikke nem. Thank you.